Jeg sidder nu her med komikeren Frank Hvam. Hvorfor hedder dit nye show Upassende? Nu er jeg altså lige puttet chokolade i munden. Jeg smasker ikke altid. Men allerede, det er jo lidt upassende, at jeg lige får puttet noget mad i munden, ligesom jeg til at svare på et spørgsmål. Og det er nok meget mig. Jeg har altid været lidt, lidt uheldig, synes jeg. Og det er jo ikke fordi, at jeg godt kan lide egentlig at gøre pinlige ting, men jeg tror bare altid, det har ligget mig lidt for. Det sker nemt. Og så har jeg valgt at kalde showet upassende, fordi for det første er jeg god til at være upassende, og dernæst så er der også noget underholdende i det upassende. Det er altid sjovt, når folk er upassende, synes jeg. Det kan jeg i hvert fald selv godt lide, når noget ikke går efter planen. Alt lige fra, at folk kommer til at sige de forkerte ting, til at man kommer til at lette en lille vind ved bordet. Det kan være alt muligt. Det har altid grinet af. Så derfor upassende. Hvad kommer du ind på i dit nye show? Jeg snakker faktisk meget om at have den samme kæreste i rigtig, rigtig mange år. Nu har jeg jo været i det lange parforhold i 11 år, og jeg har 2 børn og så videre. Og det er der masser af glæder ved. Der er masser af gode stunder. Men det er da også irriterende, at man ikke kan få lov til at gøre lige, hvad man har lyst til en gang imellem. At man ikke kan få lov til at komme hjem, når det passer en, eller tage til fest, når det passer en, eller... Og der snakker jeg lidt om, hvad man så sådan kan gøre for at holde humøret højt, når man har været sammen i mange, mange år. Så det er lidt et show, er lidt et portræt af en 43-årig mands liv med familie og børn i et hus i forstaden. Og showet handler lidt om, hvor kedeligt det kan være, men at det også kan være vældig givende og fint, hvis man bare lige ser på det i det rigtige lys. Hvordan har det været at være med i Klovn? Det har været rigtig sjovt. Det har jeg virkelig morret meget med. Altså, nu har vi jo lavet rigtig mange afsnit. Jeg tror 60 afsnit og en film. Forfærdelig mange pinlige episoder, vi har fået proppet ind der. Det har været rigtig sjovt, fordi der har jeg ligesom fået lov til at gennemspille en masse utrolig pinlige situationer. Også mere pinlige, end jeg har oplevet dem selv. Men altså, hvor man ser det hele på spidsen og forestiller sig, hvor pinlig kan sådan en situation være. Og få lov til at sidde og lave en scene, for eksempel, hvor man skider i en kattepakke. Og så griner folk af en og klapper af en bagefter. Det er jo fuldstændig fantastisk. Hvis jeg her i dag satte mig ned og sked i en kattepakke, så er det godt, at I alle sammen synes, det var lige i overkanten. Eller nogen vil bede mig om at lade være, i hvert fald. Og der er det jo dejligt, at man ligesom kan gå ind i sådan i en serieverden eller en filmverden, hvor vi leger det, og så kan man få lov til at leve sin vildeste fantasier ud. Skulle du skide rigtigt, den der kattebak? Nej, der var blevet lavet en pølse af noget modellervoks, tror jeg, med noget brun sovsekulør i. Der var blevet arbejdet meget med den, der var blevet kigget meget på den, fordi det skal jo ligne. Det kan jo ikke hjælpe, at man kan se, at det bare er modellervoks. Så vi brugte lige en time, inden vi gik i gang med scenen, hvor vi kiggede på forskellige former for pølser, der var blevet lavet. Og så valgte jeg min egen pølse. Så sagde jeg, det skal være den der. Det er den, jeg tror på. Overskred du nogle grænser ved at være med i Klovn? Ja, det synes jeg. Altså, når der er en anden pinlig scene med typisk en anden skuespiller, så, for det er der, det tit bliver pinligt, det er forhold til andre mennesker. Så skal man måske lige snakke om scenen først. Altså, i filmen er der for eksempel en scene, hvor Kasper har sex med en dame, der hedder Ronja, i en seng ude i en skov, et sted, vi har fundet på vores kanotur. Og der ligger jeg ved siden af, og skal ligesom se på det. Og det var lidt grænseoverskridende, vil jeg sige. De havde selvfølgelig ikke rigtig sex, det er klart, men de legede det, og de var næsten nøgne, så det var vældig pinligt egentlig at ligge der. Men det var også rigtig sjovt. Og det er grænseoverskridende. Jeg har også kan I huske en person i serien, der hedder Bodil, der sidder i rullestol? Der er nemlig en scene, hvor jeg skal give hende ny ble på. Og det er altså også
Ah, den er også speciel, den scene. Der snakkede vi lige lidt om, hvordan det var ledet, fordi jeg skulle alligevel lige have blæen af hende. Hun er en voksen dame, så det er også sådan lidt... Det er jo så lidt privat, ikke? Men det, vi klarede os fint igennem det. Man skal bare snakke lidt om det inden, så er det slet ikke så slemt. Men det er da lidt overdrevet med hende der Bodil. Altså, I snakker om, at hun skulle forestille, at hun havde været hjernedød. Hvis det havde været i virkeligheden, så kunne hun jo ikke... Altså, så havde man jo ladt folk dø, tror jeg, tænker jeg. Altså, hun er lidt, det er lidt specielt, ikke? Altså... Vi holdt meget fast i, at hun ligesom skulle være, at der ikke skulle være, at hun ikke skulle kunne føle eller tænke noget, fordi ellers så ville det jo være synd for hende. Vi forestillede os, at hun faktisk var hjernedød, at den ikke fungerede længere, at det kun var hendes krop, der fungerede. For ellers så havde det været for grusomt. Det var jo synd, hvis hun faktisk kunne opleve, hun kunne huske noget eller opleve noget. Når jeg for eksempel piskede hende i ansigtet, hvilket jeg kommer til på et tidspunkt. Ja, det kan jeg godt. Så det er jo ikke så godt. Hvor lang dag med produktionen af Clone the Movie 2? Jamen, vi har skrevet et første manuskript, som man så søger på. Det er meget dyrt at lave film, så man skal ligesom have nogen til at smide nogle penge i det. Så vi har skrevet sådan et første manuskript, som nu bliver læst rundt omkring af folk, der har nogle penge. Og så når vi kommer lidt tættere på, vi håber, at vi skal optage til næste efterår, vinter, så begynder vi at skrive manuset igennem nogle flere gange. Det kommer til at ændre sig meget og så videre. Vi skriver det måske igennem 20 gange. Og så til sidst, der er der formodentlig noget, der bliver rigtig sjovt. Det er nu allerede meget sjovt lige nu, men det kan altid blive sjovere. Man kan altid arbejde lidt mere med det. Så vi er ret langt. Vi er ret langt, og jeg tror ret sikkert, at vi kommer til at lave en klovn her i efteråret, vinter, og så kommer den ud næste år. Okay, det lyder da spændende. Frank, hvad nu der? Du snakkede allerede lidt om dine børn og sådan nogle ting her i starten af interviewet. Jeg vil gerne lige spørge ind til, har du det dårlige sæde fra klovn, eller er det bare noget, jeg finder på? Ja, den er altså ganske udmærket, det har jeg måtte konstatere. Nu har jeg fået to børn i hvert fald. Så den er altså ikke, den er ikke så syg, som vi påstår, den er i kloven. Hvad har været det sjoveste at være med i? Tænker du her på kloven eller i al almindelighed? Jeg tænker på langt fra Svegas kloven og alle de andre ting, du har været med i. Jamen, der tror jeg, at tingene har været rigtig sjove på hver sin måde. Kasper Mandrill-aftalen var jeg rigtig glad for, fordi det var ligesom da jeg fandt ud af, at jeg kunne skrive en sketch, og jeg kunne spille skuespil. Og så vidste jeg jo ligesom, det var det, jeg skulle lave de næste mange år frem. Det var der, det gik op for mig, så det var rigtig fint. Langt fra Las Vegas var rigtig sjovt, fordi det var en kæmpe udfordring. Altså at lave en sitcom sådan efter amerikansk forbillede i Danmark, det er ikke gjort vellykket før. Det synes jeg faktisk lykkedes også til sidst i hvert fald. Klovn har været en kæmpe tilfredsstillelse, fordi at det er blevet så godt, som det er. Og fordi det ligger så tæt på mit eget liv, at... Og det er altid sjovt at beskæftige sig med noget, der ligger tæt på ens eget liv. Fordi så kan man opleve noget om morgenen, når man står ud af sengen. Og så kan man løbe ned på kontoret, og så kan man skrive den scene ind i et klovn-afsnit. Og det er sjovt. Så er der sådan en direkte sammenhæng mellem ens liv og det, man laver. Ja. Så... Altså, hvis jeg skal vælge mellem de tre projekter, så vil jeg selvfølgelig sige kloven, fordi kloven er på det projekt, der er kommet op på det højeste niveau. Er blevet bedst. Hvordan mødte du Kasper? Jamen, det gjorde jeg på Kasper Mandrill-aftalen. Programmet hedder jo Kasper Mandrill-aftalen, og det er jo fordi, at det er ham, der ligesom startede det ud. Og så ringede han så til nogle af os andre og spurgte, om vi havde lyst til at være med. Og det var sådan, jeg lærte ham at kende. Altså, i første omgang var jeg bare ansat, og så blev han siden af min ven, og så... Og vi hænger sammen siden. Hvorfor ville du være komiker i stedet for dyrlæge? Jamen, jeg vil egentlig også gerne være dyrlæge, men altså, man må bare gøre op med sig selv. Man kan ikke blive lige god til alting. Man er nødt til at, hvis man skal blive rigtig god til noget, at bruge al sin tid på det. Hvis jeg blev dyrlæge, var jeg i hvert fald ikke blevet komiker, fordi det kan, altså det at være dyrlæge, der skal man også hele tiden blive dygtig og
Man kan ikke ligge på den lade side, og der vil jeg ikke få tid til det andet. Så jeg måtte vælge mellem to ting, jeg rigtig godt kunne lide. Altså få folk til at grine, og så redde syge dyr. Hvordan ser fremtiden ud? Jamen altså, nu, jeg kender jo min projekter det her år ud. Jeg ved, at jeg laver et show lige nu, upassende, som jeg er i Odense med. Og så her i efteråret, der skal jeg lave film. Og så næste år, der ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal. Så I må sige til, hvis I har en god idé. Jamen, vi vil da gerne sige mange tak for interviewet. Det var så lidt. Det var en fornøjelse at være her.